ambulancen, Bertil? Ja. Kan du også høre det der? Ja. Ej, hvor er det syre, mand. Prøv at sætte jer hen ved siden af. Sådan. Sæt dig derovre. Bare ikke rør ved den. Så sæt dig ned. Nej, sæt dig herhen ved siden af. Så man kan se jer. Så ja. Hvad siger du, Bertil? Er det mærkeligt? Jeg synes, at det var en god idé, jeg fandt på. Jeg vil få lad dem i motorlyden. Nej, så skal du jo til at stoppe den så. Det er jo kedeligt. Ej, hvor er det mærkeligt, man. Ja. Så du ikke rammer den. Det bliver så varmt kul der. Her blæser det en kulder, og heromme blæser det ikke en kulder. Skal du lige se? Hvor er det mærkeligt. Det var lige det. Også med værken. Så faldt den ned. Så vil den ikke mere.